En af de nye unge finanskometer hedder Lars Tvede. Han er 33 år og dealer, og han lever af at få andres penge til at yngle på det internationale børsmarked. Optagelserne til dette portræt foregik 2 dage før landkrigens start den 16. februar, og beskriver blandt andet golfkrigens indvirkning på dollarkursen. Lars Tvede, jeg er 33 år, jeg er finanschef i MSC-gruppen. Jeg beskæftiger mig med handel med værdipapirer, valuta, metaller, det der hedder commodities, råvarer. Og det gør jeg for en stor pulje. Og vi er en gruppe af dealere, som arbejder sammen. Jeg er chef for dealergruppen. MSC-gruppen er et sted, hvor man kan få plejet sine penge. Og alle penge, de kører op i det, vi blandt dealerne kalder kagekassen, nemlig en stor pulje, og der bliver de forvaltet. Og den samlede eksponering er cirka 6 milliarder i øjeblikket. Kigger man på vores positionslister, er der snesevis af forretninger, men det måske repræsenterer 20 forskellige strategier. Vi har lavet noget på tyske obligationer, vi har lavet noget på yen, vi har lavet noget på dollars, vi har lavet noget på iskudders, pesetas og så videre. Det er sådan en række forskellige ting, der er kombineret sammen. Jeg kom selv ind i det på den måde, at jeg og en af mine venner, vi tog alle de penge, vi overhovedet kunne skrabe sammen. Jeg havde 40.000, han havde 60, han var lige rigere end jeg var. Og så havde vi 100 til sammen. Så gik vi ud og forhandlede med en bank og fik lov til at handle for 7 millioner kroner med de her 100 som sikkerhed til at dække, hvis det gik galt. Og vi begyndte straks at handle meget livligt, kastede os frem og tilbage i valuta og i obligationer. Og der voksede vores penge meget hurtigt, og mine 40.000 kroner, de voksede til 500.000 i løbet af et halvt års tid. Og det er helt overvældende, fordi jeg fik en lønscheck hver måned på min arbejdsplads. Det var ret ligegyldigt i forhold til de andre ting, jeg lavede. Og jeg vil sige, at man har jo mange følelser i den forbindelse, men en af mine følelser var, at det her går ikke godt, kan ikke blive ved med at gå godt, så gjorde alle det. Så der nåede det der, den halve million, så stoppede jeg. Og så gik der temmelig lang tid, inden jeg handlede for mig selv igen. Og det jeg bagefter kan se, det er, at vi var jo dødheldige. Det kunne lige så godt være gået katastrofalt for os. Fordi vi troede, at det var meget nemmere, end det var. Så det er ikke bare en pengemaskine, man har stående, men det er det første, man tror. Jeg har en pengemaskine stående, og der er ikke nogen andre, der har. Jeg kan bare gå ud og tjene utrolig mange penge, og så det betyder, at jeg kan gøre, hvad jeg vil i mit liv. Det er sådan noget af den første reaktion, man har. Ja, han er stikket. Hvad kan du give mig en pris i Sveriges finske stål? Okay, jeg sælger 100. Hvad er du dollar magt nu? Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil bare gerne have en pris. Gør den. Jeg skal sælge. Altid. Okay, vi taler senere. Jeg ringer ind på terminen senere, ikke? Gør det. Hvis vi lægger 3 milliarder for eksempel i valuta, altså der er ikke noget problem i det. Okay. Så. Er det, I taler om? 30% cover? Okay. Det vil sige, at vi kunne lægge 600 millioner i guld. Skulle vi gøre det? Hvis vi får en idé om, at vi vil gerne købe tyske obligationer, så gør vi sådan her. Dagslasse. Jeg vil gerne købe for 100 millioner kroner. Tyske obligationer, det er friktionen i vores branche. Der er ikke andet, det er en armbevægelse. Og så har vi lavet den første halvdel af forretningen, og så går der 4 dage. Så siger vi,
Claus Lasse, jeg vil gerne lukke den der forretning. Bum. Og så har vi tjent vores penge. Og det vil sige, at vejen fra beslutning til handling er ekstremt lille. Den er infinitesimal, vil jeg ingeniør sige. Og det vil sige, at vores branche er kun beslutningen. Det er det eneste, der tæller. Det er altså den kreative proces. Det er det, der sker herinde. Der er ikke noget andet. Hvis renten kører op i Japan, så kommer de japanske aktier ikke så højt, som de skal. Men så kører marginen ned, og så tjener vi den. Og hvis renten ikke kommer op, så tjener vi afsindelig meget på aktien, og så gør den der ikke noget. Så tager jeg hjem. Det ser forkert ud. Jamen, det er også derfor, at den vil være ubehagelig at handle inden for dagen, fordi den kan køre, og man ved ikke, om det er en ny højre top. Det hanterer specielt krakke 87. Hvis vi er lidt heldige, så lukker vi... Lige nu, der har vi en klassisk situation. Vi åbnede i den her uge, starten af ugen, en position, hvor vi gik ind og købte for 200 millioner kroner japanske aktier. Og vi havde knap nok lagt røret på, så begyndte de at tordne op af i kurs. Og det vil sige, det første med at komme godt fra start, det lykkedes for os. Og vi er nu i den situation, vi har tjent i hvert fald over 20 millioner kroner på den position. Og så er det gået stå. Og så nu er der jo to muligheder. Enten så skal man gå ud og sælge dem igen, ja, så er pengene i kassen. Men hvis de så begynder at stige yderligere, så kommer vi jo nok ikke med. Og hvad nu, hvis de 20 millioner kunne blive til 100? Man kunne sige, at hvis den falder mere end sådan og sådan, så hopper vi ud, for så har vi stadigvæk et overskud, ikke 20, men måske 10. Pengene ser man jo kun som nogle tal på skærmen, og man har jo... Altså når man rutineret har man ikke brug for en regnemaskine, man kan have med det samme se, hvad betyder det her i kroner og øre i gevinst eller eventuelt i tab. Men altså de der tal, man sidder og fokuserer på hele tiden. Og man har inde i sit hoved også, man lægger altid en grænse for skulle jeg tage fejl, og det gør man jo en gang imellem. Hvor stort et tab kan jeg så leve med? Altså hvor meget kan jeg acceptere? Og så når den kommer derned, ja, så må man jo bare tage telefonen, og det er rædselsfuldt, og så sige farvel til sin position. When oil prices dip, the precious metal rise, and investments what's new, sir? In overseas markets, what? There's an unsteady business curve. Så fandme slags. Jubi. Kurserne skifter hele tiden, fra sekund til sekund, undtagen hvis børsen er lukket. Men altså stort set hele tiden. Og fra det øjeblik, du har lagt røret på, så begynder der at stå stort overskud eller stort underskud på din position. Og det, noget af det værste, det er, man åbner en position, og det går knaldgodt. Der er tjent, vi har haft et enkelt tilfælde i MSC-gruppen faktisk, hvor det skete på den måde. Du åbner en position, eller nogle positioner, det gik knaldgodt i løbet af ret kort tid, så stod der plus 27 millioner kroner på resultatlisten. Og så har man det jo lidt sådan, at man triumferer, man ser de her 27 millioner kroner, man ser Porsche'erne og Ferrari'erne, ikke til en selv, men altså hvad de repræsenterer, glide, de kommer ind ad døren og glider ind på gulvet, minkpelser og feriebilletter osv., og håber sig op enormt mange penge. Og så vender alle positionerne på en gang og kører den anden vej, og så glider det hele ud igen hen over gulvet, ud af døren, ned ad trappen og forsvinder helt. Og så passerer man 0, efter man har triumferet. Og så er man under 0, og så går det længere og længere ned ad bakke. Og det her med, at man følte, man havde det, man så det, pengene var der, og man kunne have lukket dem, men man gjorde det ikke, fordi man ville have endnu flere. Det er noget af det værste. Men så er det bare, jeg efterlyser en argumentation for, hvorfor, hvordan at de styrkede aktier så kan trække dollaren op. Det kan ikke det heller. Lars, sit op i. Tudor Jones i Roundtable. Hvad siger du, han siger? At når dollaren kører op, så kører aktierne op. Og han siger så, 91'ernes handel bliver at shorte dollaren i løbet af anden halvår 91. Det ved fordi, han. Nej, men han plejer at være ret god. Han plejer, men det er rent lærer. Det er bare fordi, han ved, at om et halvt år, så får jeg glemt, han har sagt. Og det er jo ret simpelt, fordi hvis der jo er noget, der er simpelt. Men altså, hvis renten er halveret, så alt andet lige, så skal aktiekurserne jo fordobles. Ikke? Altså, sagen er, aktierne de begynder at stige her og bimler opad. Og det er det samme tidspunkt her, hvor renten falder. Ikke? Det passer meget godt. Dollaren begynder først at stige her, der er aktien jo allerede kommet godt om.
Så hvis du sidder og kigger på et balance, så ligner det en sammenhæng. Sammenhængen, det er i virkeligheden med aktierne og renten. Hvis du kigger på en af vores dealer og kigger på, hvor mange skærmbilleder de tager frem og analyserer hver dag, er det hundredvis. Og alt det der, det leger sig deres hukommelse, og det fletter de sammen til et billede. Og det kræver altså, at man har en hjerne, som er i topform, og det er den, når man er relativt ung. Man tager dem ind, fordi man mener, at de har nogle grundlæggende karakteregenskaber. Og så forsøger man at arbejde dem op, til de kan deale. Og undervejs så undersøger man selvfølgelig også, om det overhovedet kan blive til noget, eller så må man skifte dem ud. Men de skal ind, og de skal være følge, og de skal kigge over skuldrene, og de skal i lang tid komme med anbefalinger selv. Og så pludselig kan man se, nu er den der, nu har han fanget. Og så sætter man til at gøre det. Det er et håndværk, man skal lære, og det er på en måde, kan man sige, det er en helt gammeldags måde, hvor man kommer ind, og så går bag ved den gamle, lidt gavede, og så finder ud af, hvad det er, han gør. Og så forhåbentlig en dag, så er man bedre end han. Altså umiddelbart, når man kigger herinde, så kan det godt virke lidt fremmed på et menneske, som aldrig har været her før. Med alle de skærme, og det ser meget abstrakt ud, det hele. Men når vi piller sådan al formen fra, så får vi nogle værktøjer frem, som jeg benytter mig af i min dagligdag. Og min dagligdag består altså helt banalt, eller kort sagt i, at jeg skal tjene nogle penge til folk, der investerer deres penge her gennem os. Og det vi ser her, det er mine værktøjer. De viser løbende eller kontinuerligt alle døgnets 24 timer kursudvikling på de forskellige finansielle markeder rundt omkring i verden, i USA, i Japan, Australien, Singapore, Europa. Kører hele tiden. Og vi har så mulighed for at hjælpe vores systemer her at følge kursen over det hele, og der vil tjene penge til folk. Altså det er rigtigt, det ikke er min egen penge, men det føles alligevel lidt som om det er ens egen penge, ikke? Fordi at når man tjener penge, så er glæden bestemt ikke mindre, fordi det er andres penge. Og jeg har fået et job, hvor man bliver målt på det, man tjener. Og det vil sige, at det gælder selvfølgelig også den anden vej. Hvis jeg sidder og taber folks penge, så er jeg ikke særlig velset her. Og det er et pres, som er med 24 timer i døgnet, fordi at markedet jo ikke, hvad skal man sige, følger det, jeg gerne vil have. Altså, jeg bliver nødt til hele tiden at tage de rigtige beslutninger. Og kommer man ind i en bølge af uheldige dispositioner, som altså desværre sker nogle gange, så det kan godt være rimelig nedbrydende for selvtilliden, når man ved, at der hele tiden er nogen, der står og kigger ind over skuldrene og så videre, ikke? Så det er sådan forholdsvis hårdt, men på den anden side glæden og spændingen ved det, synes jeg opvejer det langt mere. Men fordi det er jo en spænding at sidde og tjene flere millioner på få minutter, ikke? Altså det kan man ikke gøre på nogen som helst anden måde. Reports a 4% cargo increase in January. Air freight suddenly makes sense for U.S. export items like sporting. Hele børsmarkedet er blevet fuldstændig globalt. Alle har de samme informationer, og alle er bundet sammen med i virkeligheden et stort computernetværk, som gør, at alle ved præcis det samme på samme tid. Nogle gange kan man se på finansmarkedet, hvad der sker i verden, inden det sker, fordi finansmarkederne reflekterer jo en masse af menneskers tænken, altså tanke og aktivitet. Og når man sidder i denne position, bliver man så informeret, og man får så god en fornemmelse for, hvordan tingene er bundet sammen. Så man får en form for systemfornemmelse. Man kan mærke, hvordan systemet opfører sig. Man får det, man kalder et touch. Fingerspidsgefühl. Og det tror jeg ikke på, at man kan få, hvis man ikke sidder i et miljø, som viser tingene, mens de sker på den måde. Baghdad Radio says Iraqi President Saddam Hussein will deliver a radio address at noon Eastern time. There is no word on what he plans to say. Spokesman for Soviet President Hussein kommer ud, og så siger han, at han har givet et fredstilbud, og at de har været meget modige. Hans krigere, de har kæmpet. Alle er stor, alle er stor, alle er stor. Og så kommer Gus et øjeblik efter og siger, at der var en lille infinitesimal forskel i hans tilbud, så det de kunne acceptere. Og så klokken 4 i nat, så starter krigen, og så kører dollaren op. Du siger det? Så kører vi nogle døgn. Folk er ligeglade med krigen i virkeligheden, dybest set.
Det er ikke derfor, dollaren kører. Det er bare fordi, at tingene er afklaret, så man ikke behøver at tænke på det. Det skal man. We're listening to Baghdad Radio. Det vidste jeg, han ville sige. This is an image that is coming to us from Baghdad. The speech is big. Det vi ser nu, det er dollaren, der reagerer på de nyheder. Den tale, som Saddam Hussein kommer med i Irak lige nu. Det vi gik ind og gættede på 20 minutter siden, det var, at dollaren ville køre op, så snart han begynder at tale. Og det er jo også det, den gør. Og nu står hele verden. Ja, nu har jeg ikke dollaren på, men altså, vi har kursen på dollars mod D-mark her. Og den kører det vi kalder en halv figur op, ikke? En halv, 3/4% om. Her har vi den. Hvor kursen begyndte at køre op, lige da han begyndte at tale. Selvom folk vidste allerede for en time siden, at han ville begynde, eller 20 minutter siden, at han begyndte at tale. Dollaren er vendt over de sidste 2 uger. Vi har vendt sin trend, og den skal op af. Og den kører op, og vi har købt dollars, og vi tror på det her. Vi har satset på det, vi har tjent allerede 30-40 millioner kroner på den her vending. Last Friday, the world learned a lesson. We had a global case... Please type in your IP code. Beep, beep, beep. Nice to have you here again, Stal. Start from shoulder height. Follow the yellow naked light. And your target is yellow naked light. Forward to attack. Go for it. Yo, sorry. Start the naked light. I den her branche, der klæder man sig på en speciel måde. Man går klædt i mørkt tøj. Man har slips i ikke alt for voldsomme farver. Og der er sådan forskellige andre regler. Og det er en form for uniform. Og når vi har besøg af en kunde fra Schweiz eller USA eller England, ja, så kommer de fra et miljø, hvor man går i det samme tøj. Og de får så det første indtryk af, om det er altså nogle mennesker, som tænker på samme måde som os, og er på samme måde som os. Så de føler sig godt tilpas ved det. Det er noget med, at der er noget tøj, som passer til et specielt miljø, og det skaber også miljøet. Det er en form for kulturel udtryksform. Og finansmiljøet, det er også et specielt miljø, og det tøj, det forstærker det miljø og den udtryksform. Det kan jeg godt lide. Dengang jeg mødte min kone, der havde vi kendt hinanden ret kort tid. Inden hun sagde til mig en dag, Lars, du tænker jo på penge hele tiden. Og det var blandt andet, fordi når jeg var sammen med mine gode venner, i festligt lag eller privat, så sad vi og talte om penge og forretninger altid. Og det hun i første omgang misforstod, det var, hun troede, at vi talte om penge, og jeg tænkte på penge, fordi vi var helt syge for at tjene nogle penge til os selv. Det er faktisk ikke tilfældet. Det drejer sig om, det er, at forretningsverdenen, det er utroligt fascinerende. Det er et spil, et meget kreativt spil, og børsmarkedet er sådan en høj, top-tunet del af forretningsverdenen, hvor det er penge, der bliver spillet med på en måde. Og man er så fascineret af det, så man ikke, det er det, man synes er spændende, og derfor så taler man om det altid. Og derfor bliver man meget ofte misforstået. Jeg mener, i ens privatliv er den bedste situation, man kan have, det er, at man slet ikke aldrig tænker på penge, privat penge. Og den situation opnår man selvfølgelig ved at have nogle penge. Hvis man mangler penge, så kommer man til at tænke på penge og tale om penge altid. Hvor kan jeg få noget billig letmælk? Hvis man har mange penge, så behøver man ikke at have den slags overvejelser. Man behøver ikke engang tænke på, hvor har jeg råd til at holde ferie? Man tænker bare på, hvor har jeg lyst til at holde ferie?
Jeg kan godt lide den livsstil, hvor man arbejder 24 timer i døgnet, og samtidig har frihed til at slappe af, når som helst man vil. Altså, jeg kan godt lide, når arbejde og fritid det flyder sammen. Jeg kan ikke lide den sondring, som vi meget har i Nordeuropa. Jeg kan godt lide at have lov til at gøre de ting, som jeg synes er rigtige. Og det kan man jo altså i finansmarkedet. Du kan sige, på en måde er det sådan, når man har fuldstændig frihed til at disponere, sådan som vi har, ja, så er det jo dig, der bestemmer, hvor skabet skal stå. Og det kan alle mennesker godt lide. Jeg kan godt lide at være den, der går ind, og så siger, skabet skal stå der, kære venner. Og så står skabet der et øjeblik efter. Jeg kan godt lide det kick, man får, det der sug i maven, når det er store beløb. Når en beslutning er vigtig. Jeg kan endda godt lide, når det går skidt. Nogle gange så kan jeg mærke, at når det går rigtig forfærdeligt, og nu er det rigtig svært, så har jeg sådan en følelse af glæde over, at udfordringen er svær. Det synes jeg er sjovt. Og så slutlig, så kan jeg godt lide min løncheck, som er større end den sikkert ville være andre steder. I det her marked ved, at man må godt lave en fejl. Man må også gerne lave en relativt stor fejl. Men når man har lavet en fejl, så er der ikke plads til én fejl mere. Det gør, at jo længere man har været i branchen, jo mere forsigtig bliver man. Fordi det går op for en, at man risikerer jo, hvis man ikke er forsigtig på et eller andet tidspunkt, at lave to fejl i træk. Og så er man jo ude, altså så er det slut. Man skal finde det stærkeste i sig selv. Det er, man skal presse sig selv ud til så langt, som man nu kan, for i det hele taget at klare opgaven. Man har det vel intellektuelt som en sportsmand, der presser sin krop til det ekstreme. Og det er selve glæden ved at skulle presse sig selv, som man kan lide. Og det er altså en kamp om at udnytte sin hjerne godt nok til at klare den her udfordring. Du er begyndt at få en trend. Last evening and this morning, and after extensive consultation, begin to start his immediate and unconditional withdrawal from Kuwait. We must hear publicly. And authoritatively, his acceptance of these terms. The statement to be released, you will see, does just. Hvis nu vi siger, at samtlige aktiemarkeder i fjernøsten, de bare fortsætter i næste uge. Tror du så, at SP kommer ned? Ja, men vi kan sige, at den er stadig 20% på en måned, ikke? Og det er den skulle modtage en korrektion nu. Jeg kan bare sige det på en anden måde. Hvis SP bryder op, så kan vi bare være stensikre på, så kører de fjernøske i højt. Hvor meget? Vi vil tjene omkring 40 millioner. Du tænkte det? Skal vi så lukke butikken for i år? Nej, det tror jeg ikke. Vi må nok tjene nogle flere end det. Så vil det lidt foran, vil jeg sige. Nogle gange føler det at have som sit værktøj noget, der er så magtfuldt, som enormt store pengebeløb. Jeg føler det som om, man sidder i et jumbo jet og styrer med en joystick med spidsen af sine fingre. Enormt magtfuldt, men selve det, der skal til for at styre det, er enormt lidt. Det er jo bare, det er beslutningen, og det er telefonen, og andet er der ikke. Man føler stadigvæk, når jeg har en stor triumf, når noget er lykkedes, der er tjent rigtig mange penge, så føler jeg, at så fornemmer jeg helt klart de penge, at hvor mange penge det er, enormt beløb. Og så føler jeg en kæmpe triumf, og det er jo ikke så mærkeligt. Ellers ville jeg, hvis jeg ikke gjorde det, så ville jeg nok ikke kunne holde mig engageret. Men, hvordan kan den triumf vise sig? Ja, du kan se det på mig, når jeg kører hjem fra arbejde. Fordi så kører jeg ryglænet helt tilbage på min bil, læner mig tilbage. Det er næsten, jeg kigger næsten op i soltaget, i stedet for at kigge ud af forruden. Og så er rigtig høj musik på. Jeg føler, alle
der giver en tillid ved at give en penge, som man skal disponere. De ved jo godt, at det ikke er sikkert, at man klarer det godt, og jeg føler selvfølgelig, at der kan de se, jeg gjorde det igen. Det lykkedes igen. Mm. Så man føler, at man er, det er som om, du har slået et slag, og du har vundet det. Og du har, inden du slår det, der siger du til verden, at du kan vinde det. Så går du ind og slår det, så vinder du. Ja, nu kører det bare videre opad, og det er... Det er halvgodt, altså. Det kan man kun være tilfreds med. Selv bunden stiger. Langsomt. Så kan man holde en rolig, afslappet weekend. Hvad mere kan vi gøre i dag? Skal vi ikke tage resten på mandag? Okay. Ja. Det var lige under, Max. Lige under. Den er stedet 0,5% i dag. Det er ikke så tørt. Det er hvad? I mine. Jeg tror, det er 10 minutter. Skal vi ikke skifte den med? Kom med. Der er en ting, som alle i min branche og i andre risikobetonede brancher er opmærksom på, det er, en dag kan man jo komme til at lave en fejl. Alle venter, at man gør det rigtigt hele tiden, men hvis man gør det forkert, ja, så bliver man dømt ud af banen, og der kan godt ske det, at man ikke kan komme ind igen. Og det tænker jeg selvfølgelig også på. Hvad skal jeg så gøre, hvis det sker? Nu tror jeg ikke, det sker, men jeg tror ikke, at jeg ville blive særlig ulykkelig af den grund. Jeg føler stadigvæk, at det, der er det centrale, det er ikke penge, det er ikke succes, det er ikke, hvad folk mener om en. Det, der er det centrale, det er den oplevelse, man har. Og meget oplevelse kan man få uden at have succes og uden at have penge. Så ja, hvad ville jeg gøre, hvis jeg blev totalt ruineret eller på en eller anden måde vandet? Så tror jeg ville blive intellektuel. Det har jeg hørt, og det er i hvert fald noget, som ikke koster noget. Ja. Lige der, hvis jeg nu tror... Nej, ikke. Jeg var ærlig. 62. Jeg har nogle gange tænkt på, en dag dør jeg jo formodentlig, vil jeg gå ud fra. Og jeg vil nok have det sådan, at den sidste dag, jeg er i live, når jeg ligger i hospitalssengen, så vil jeg tænke, ærgerligt, nu når jeg ikke at se, hvad der sker med de her aktier. Og nu får jeg aldrig at vide, hvad der sker politisk, og nu ved jeg ikke, om USA kommer ud af sin recession osv. Pokkers, jeg aldrig nogensinde finder ud af det, fordi jeg er så grebet af det. For på en måde synes jeg, at paradis er her. Det er verden, det er for mig. Det skulle glæde mig, om der er et til, som er endnu bedre bagefter, men i forløbet, der siger jeg, at det er for mig det her, og jeg synes, det er utroligt spændende. Og jeg tror, at arbejdet med børshandel, det hjælper mig til at gøre det spændende for mig.